Hvor skal du hen og efterlade din mand og din datter alene i dag for første gang i Novas historie? Ja. Vi to skal være alene sammen i dag. I rigtig eller, mange timer. Eller bare til klokken, hvad hedder det? To. Til klokken to. Klokken er nu 5:05. Yes. Og vi skulle gerne være sammen til klokken 14. Nu ser vi, hvordan det går. Du er altid så morglad. Er det rigtigt? Ja. Jeg ved ikke helt, hvor spændende det bliver i dag i den her vlog her, men jeg skal give hende mad om 25 minutter. Alone har ammet hende. Og så, når klokken er 9:30, skal vi ud og gå en tur. Og så sover hun forhåbentlig en time, og så skal jeg egentlig bare rundt og få tiden til at gå. Normalt så, når hun skal sove lure, så kan hun kun sove på Alone heroppe. Og så har vi selvfølgelig haft nogle gode ture, hvor hun lige endelig er begyndt at kunne sove i klapvognen. Hvor mange gange har hun gjort det? 6 gange måske? Okay. 6 gange i hele hendes liv, har hun gider sove lure i sin klapvogn. Eller barnvogn. Eller barnvogn har hun faktisk aldrig sovet lure i. Måske lige 10-20 minutter eller sådan noget, men det er way under det, hun skal. Så nu prøver vi. I dag helt alene her, Kenneth her. Jeg har kunne vugge hende i klapvognen 2 gange i søvn, men der har Alona jo gået ved siden af. Så der er man lidt mere rolig. Nu skal jeg så selv gøre det. Og det der, det bliver lidt nøjere end. Jeg glæder mig til at se, hvor meget du får vlogget, når du har hende. Ja, jeg kan vlogge, når hun sover, eller når hun leger, eller et eller andet, ikke? Ja. Så når hun bliver sur, så... Nej, du bliver ikke sur i dag, vel, skat? Sådan en sovehår, du har fået der. Ja. Fint sovehår. Ja. Og Nova er jo 8 måneder nu. Nærmer sig 9 måneder. Hun kan både kravle, hun har også fået nogle tænder. Jeg ved ikke, om man kan se noget hernede. Nej, det kan man ikke. Hun har fået 2 tænder hernede. Så det er rigtigt. Det er sindssygt sødt. Ja. Hun laver altid sådan... Og du kravler rigtig meget. Man skal holde styr på det hele tiden, når du smider alting ned på gulvet, ikke også? Så hver gang man har kamera frem, så kigger hun bare i din kamera. Hvad er den født model? Ja. Du er så sød. Ja, vil du røre? Hej, skatter. Så er vi to alene igen. Lover du at være sød på mig i dag? Hvad? Ja, bare lidt sød. Så far ikke bliver helt skræmt og bange. Hej. Okay. Jeg bliver nok nødt til lige at lægge det her kamera her, så vi to kan få noget kvalitetstid sammen. Så det gør jeg. Wow. Du får øje på kameraet derovre. Ja, du får øje på kameraet. Lidt svært at filme vlog samtidig med, at man skal bære rundt på dig. Se, hvordan man bærer rundt på dig. Og filme også. Hvis far lige kan børste tænder, så kan du lige den der. Så er du bare lige der. Lige hurtigt. Åh, det er svært at fylde blok med dig! Så vil du hygge dig lidt med den tripod, Davis. Da-da-da-da. Og så tænder. Er det ude i kulturen? Hej, Laura. Hej, Laura. Hej, kom nu. Skal du være god foran kameraet også? Yeah! Hvad laver du? Også. Ud med det. Ikke mere. Nå, det gik ikke så godt. Første forsøg på at få givet noget mad. Jeg plejer ellers at være rigtig god til at spise, men det gider hun så bare ikke lige nu.
Hun må kun spise på hendes tidspunkter. Er det rigtigt? På ingen andres tidspunkt. Skal du op på den der, eller hvad? Nej, kom her til mig. Du er sur. Så, er du lidt ked af det? Nej, ikke ked af det. Du må ikke være ked af det. Dato sagde, at vi udgår, og hun faldt i søvn efter 10 minutter i klapvognen. Hvilket jo, som jeg har sagt før, er en sjældent. Nå. Det vågnede du altså af, det der med bare stå stille lige 2 sekunder. 3 sekunder, 4 sekunder, 20 sekunder måske. Så vågnede du bare. Men du er ikke sur det mindste, hva'? Du er glad. Du fik en solid 30 minutter søvn, skat. Så nu skal jo, går vi bare en tur, og så ser vi, hvad der sker. Okay. Ja, hej. Hej. Så er vi altså hjemme igen. Os to. Bare mig og dig. Og endelig gider du at spise. Men jeg tænker også, at det er lidt af Popse og Krilles skyld. Til de nybagte forældre jer derude, som har brug for noget, som skal tage opmærksomhed frem, når de er lidt sure, så er Popse og Krille altså the shit. I kid you not. Det virker. Det er meget simpelt. Men det virker, og det er helt fantastisk. Jeg elsker allerede Popse og Krille. Jeg har reddet mit liv rigtig mange gange. Og hendes humør. Så shout out til Popse og Krille. Og lige nu går det rigtig godt med dig og mad. Så det fortsætter vi lige med. Paps. Du er ikke færdig, du. Oh shit. I forhold til, at det er første gang alene med Nova, imens Alona er på arbejde, så synes jeg faktisk, det er gået vildt godt. Jeg lavede en stor fejl, og det var at stå stille, imens hun sov, fordi jeg skulle vlogge til jer. Det gør jeg nok ikke igen. Så må det være kørende, og så må jeg filme med iPhone eller andet, fordi jeg kan ikke gøre det med kamera her. Ja, så du sov kun 20-30 minutter, og du skal egentlig sove minimum 45 minutter. Helst en time. Men det gad du altså ikke. Så nu er vi kommet hjem, og du fik mad, og du spiste rigtig godt. Lejligheden ligner ikke en bombe lokum endnu. Der er kun nu faktisk kun 2,5 timer, før mor kommer hjem. Ja. Men jeg synes, vi har klaret det godt. Synes du, far har klaret det godt? Eller er det Popse og Krille, der har klaret det godt? Nu skal vi så bare lige holde ud og lege lidt. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få noget at spise. Jeg har købt en durum, en shag. Det er længe siden, jeg har fået en, jeg har bestilt med mixed kød, det vil sige kebab, kylling, dressing og chili. And that's it. Ingen grøntsager til mig, tak. Kød. Mm. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan spise, mens håber jeg, at du kan underholde dig selv. Kan du det? Ah, du er i hvert fald glad nu. Hvor er det dejligt, skat. Dyt, dyt. Dyt. But. Har du lige stået og brokket dig og råbt dig alt muligt? Og hver gang der kommer kamera på, så smiler du bare. Oh. Og alt skal ned på gulvet. Alt skal bare ned på gulvet, ikke også? Er det rigtigt? Så vi får ruttet lidt op herinde. Som I nok så fra starten af, så lignede det jo bare lort. Jeg ved ikke lige helt, hvor Nova hun er henne. Hej, skat! Hej! Har du lige stået og støvsud herinde? Ej, hvor du sød og god. Så lidt flere lommepenge til dig her på fredag, hva'? Hvad skal du godt bruge alle de penge til? Du er så god. Yes, stadig i gang. Klokken er nu 20 minutter i 1, og der er kun 1,5 time til, at Alona kommer hjem. Mor kommer snart hjem! Ja, okay, herude ligner jeg stadig lort, fordi vi ikke har fået noget opbevaring endnu. Det er lige hurtigt gjort. Nips og naps herovre. Stille og roligt. Klokken er 10:14, at Alona er på vej hjem. Og vi har så haft en rigtig god dag sammen, har vi ikke det? Lige bortset fra, der var lidt knas i starten. Men så klarede vi det rigtig godt. Du klarede det rigtig godt. Du har sovet, og vi har lige været ude og gå en tur og hente en pakke og alt muligt. Og du brokker dig ikke på noget tidspunkt.
da vi gik rundt i scenen, jeg havde ikke kamera med, fordi at man skal lidt bruge alle de hænder, man har. Ikke også? Bip! Hvad siger den? Bip! Du gider det ikke det mere? Du gider det ikke mere? Du gider det ikke mere? But. En gang til. But. Nej, det gider jeg ikke. Glæder os lidt til, at mor kommer hjem, så hun kan se, hvor gode vi har været. Vi har gjort rent, vi har ryddet op. Klasse dag. Det. Hun har været så god. I har bare klappet så godt. Ja, og jeg stinker af sved. Ja. Hej, Dutti. Hej. Hej, skatter. Hej, hyggede jer. Hej, skatter. Ja, vi er nødt til meget. Hej. Hej. I var i hygget. Juhu. Juhu.